Hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så skal vi spille Gnilly, som er et spil, hvor man skal bruge sin stemme på at komme videre i spillet. Så, for at komme videre i spillet, så skal jeg sige noget. Ja. Så, hvis I ikke kan lide, at jeg skriger af ingen grund, så er det en god idé at ikke at se den her. Ellers så skal I skrue ned for jeres mikrofon. Eller for jeres højttaler hedder det. Så, lad os komme i gang. Da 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 da. Oh, kan man slå mig ihjel? Oh, jeg har en. Men. Okay, jeg har en bedre idé. Oh yeah, who's the master? Fuck, hvor fedt. Forkert vej. Fuck, hvor fedt. Nå. No. What the hell? Nå. Hey. Sådan der. Nej, jeg tror bare, det er sådan her. Det var sjovt. Whoa. I'm back. Yo. Lol, det er fedt. Lol, man kan gå op af. Nå, fint nok. Kom nedad. Ja, yeah, der er en trappe. Men jeg kan godt gå den her vej, kan jeg det? Wow. Holy shit. Vent. No. What the fuck? Hell. What the hell? Oh. Let's go by that now. So now. I'll do that. Flame on. Whoa. Oh, okay. God damn, det er svært det her. Hallo, søster. Au. Au. Oh, okay, jeg skal fortsætte med beatbox. Det gør vi så. Goddammit, det virker ikke. Så går man der. Nej! Hjælper det? Nej, det gør ikke. Ikke så meget. Og det virker også, hvis man ånder på den. Men lidt. Det virker bare. Sådan. Sådan. Like a boss. Det virkede. Lol, what the hell.
hvad? Prøv at vent. Hvad siger du? Tænk, at du kom. Tænk, hvis du kom kun videre med én dør med det. Ja, men fuck, det var så besværligt til sidst der, mand. Hvad er det her? Er jeg vundet, eller hvad så? Ja, det har jeg vist. Yeah, jeg vandt! Party like a beauty boy party. Yeah, maracas. Så, nå, det var fint nok. Vi ses til næste gang, hej.